smile, hvor de vinke os fra jorden op til sig, os fra jorden op til sig. Det var midt i julenat, der en stjerne glimtede lat. Mørket der blev at skue, ikke så klart og himlens flue, som en lille stjernesol, som en lille stjernesol. Den stjerne lyser midt, som en stribe midnatstid. Og det sang fra gamle dage, at en konge uden mage skulle fødes på vor jord, skulle fødes på vor jord. Nu sover han. Se, Josef. Er han ikke sød? Jo, Maria. Gud, vi havde haft en seng til at ligge ham i. Nu må vi nøjes med dyrenes krybbe. Du skal ikke være ked af det. Vi klarer os nok. Der kommer nogen igen dig. Det er nok røver. Nej, Josef. Det er hørter. Vær ikke bange. De ser rare ud. Hvad vil I? Vi vil se det lille barn. Hvor ved I fra, at Maria har født et barn? Det har ingen fortalt os. Vi sad ude på marken og passede dyrene. Pludselig stod der en engel foran os. Vi fik et chok. Englen sagde, vær ikke bange, jeg kommer for at fortælle jer en glædelig nyhed. I nat er der født en lille dreng. Han vil blive Kristus Herren. Sagde han virkelig det? Er I sikre på, at det er vores barn, englen mente? Ja, vi er helt sikre. Englen viste os, hvor vi skulle gå hen. Han sagde, I vil finde et barn, som er svøbt i knude og ligger i en gryde. Det barn er Kristus Herren. I det samme var der en masse engler omkring os. De sang, Ære være Gud i det højeste, og på jorden fred til mennesker med Guds velbehag. Pludselig var det væk. Der blev helt stille på marken. så gik vi. I må gerne se ham, men I skal være stille. Han er lige faldet i søvn. Han tager nogle tykke kinder. That's the worst baby shower. De kinder, de er så tykke. Tak fordi I kom og fortalte os, hvad englen sagde. Det var jeg hjemme. Men fra Østerland drog i verden ud på stand. For den konge at opleve, for den konge at tilbede, som der følte samme stund, som der følte samme stund. De har fandt i Davids hjem, de har fandt i Bethlehem, uden spir og kongetrone. Der kun sad en fattig kone, vugger barnet i sit skød, vugger barnet i sit skød. Vi kommer langt bortifra. Stjernen viste os vej. Hvilken stjerne? Den store stjerne derovre, da den stjerne blev tændt, vidste vi, at en stor konge var født. Den konge blev født. Og nu har vi fundet ham. Derfor rejste vi ud i verden. Nu har vi fundet ham. Er vores lille dreng en konge? Ja, det er han. Han får ikke et kongerige og regiver over. Hans kongerige er en helt anden slags, men han vil blive størst af alle. Kom, I må gerne se ham. Jeg har en gave til barnet. Det er myrer af den fineste slags. Jeg har også en gave. Det er røgelsen. Jeg giver den til. Tak! Stjernen ledte vise mænd til vor Herre Kristus hen. Vi har og en lille stjerne, og når vi den følger gerne, kommer vi til Jesus Krist. Kommer vi
Denne stjerne lyser vild, som aldrig blevet vild. Lærerne stunder tårne klare, som han også åbenbarer, til at lyse for vor fod, til at lyse for vor fod. Tak fordi I ville komme og se 4. Aarhus Krybespil, og rigtig glædelig jul.